Og den der, kan vi nå det ikke? Og så killer vi den. Kille, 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 kille. Yes, smuk kille, el. Master killeren, el. Hey, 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 allesammen. Det er den mandige el her. Og velkommen tilbage til endnu et afsnit. Afsnit Octogeddon, unge baby. I var vilde med det sidst, så lad os fortsætte med spillet her. Lad os prøve at se her. Vi er den her frække pufferfish. Jeg spurgte jo til navnet sidste gang. Hvad skal vi kalde den? Jeg skal lige se, hvad jeg har svaret. Der er flere af jer, der har foreslået, at den skal hedde Puff. Pufferfishen Puff. Det er fint. Lad os prøve at se her. Press both to puff. Okay. Åh, baby! Den er jo vild! Hallo? Puff går fuldstændig amok, mand! Okay, jeg skal have de her. Okay, det kunne jeg så ikke. Han er stadig i gang med reload, tror jeg. Åh, baby! Hallo, Puff! Pas på! Der falder miner. Hallo, Puff! Pas nu på! Åh, nej, Puff. Kan vi snart gå amok? Jeg skal have nogle af de her shields. Baby. Det er lige mig, den der. Gå for luffe til Elias. Kom her. Hallo. Kan vi ikke snart gå amok igen? Han skal lige skifte farve, tror jeg, før vi kan det. Eller også skal vi have nogle flere af de her shields, før vi får lov. 21 har vi nu. Okay. Vi går fuldstændig amok, venner. Hallo, jeg var lige ved at smadre den her. Det var ikke så godt. Okay, nu kan vi. Fedt, mander. Nu er vi så klar igen. Vi vil kun bruge den, når det er virkelig nødvendigt, siger Elias bare. Og Puff, han er mega glad lige nu. Prøv at se ham. Han hygger sig bare mega meget. Okay. Hallo, jeg skal have nogle af de her, tak. Nice. Yes. Okay, vi skal lige have nogle af de her shields. Det var ikke så godt, der blev vi ramt der. Dammit. Elias, du skal være mere observant. Sådan her. Godt, så klarer vi den her. Okay. Okay, vi undviger de her. Pas på missilerne, El. Godt. Sindssygt stærk lader Elias her. Lige nu undviger vi helt fantastisk. Puff, du er for vild, mand. Du har de vildeste moves. Du skal med i byen, Puff. Du må have de vildeste dansemoves. Okay. Er der flere af de der shields? Ja, sådan der, så klarer vi lige den. Jeg skulle være ind i midten der. Så har vi fået masser af dem. What? Får vi en vipsarm nu? En biarm? Det skal jeg da have. Okay. Vi kan også få en pufferfish. Okay, nice. Vi har 1300 moneter, så vi kan få en biarm. Shoot homing bees. Nice. Det skal vi da prøve. Måske skal vi prøve den i stedet for en slange. Bare for at prøve det. En pufferfish. Kan vi putte den på? Nå, så har vi en pufferfish med. Ej, hvor nice, mand. Så har vi også en pufferfish med. Det går stikker fuldstændig af. Harald, nej, hvad sker der nu? That's true. Octopuses are dumb. Uh-oh. He inked himself. Okay, Harald er voldsomt sur lige nu. Og det er mod operaren i Sydney, ser det ud til. Okay, vi er klar her. Og vi har pufferfishen med. Fedt, mander. Prøv at se. Vi er jo for vilde. Vi skal altså have nogle flere monesers. Det er 100 p. Det er altså mega nice der med Harald. Hvorfor har vi kun et liv egentlig? Er jeg blevet ramt af noget, uden jeg har lagt mærke til det? Det er sgu nok. Okay. Sådan der, yes. Fedt, mander. Baby! Hallo, der kommer en dernede. Den skal vi lige nok. Sådan der. My god. Det bliver godt, det her. Vi er i havet ved Sydney. Og de her australierne har åbenbart gjort nar med Harald. Det skal man passe på med. Med mindre man gerne vil dø, åbenbart. Det er så det, de kommer til at... Det er det, de kommer til formentlig. Okay, vi nakker den dernede. Sådan der. Godt. Så er der lige sådan nogle guldnogen derovre. Skal vi lige passe lidt på her? Prøv at ikke starte nogle liv. Der er et liv derovre. Fedt, mander. Godt. Så kører det for Alien Gaming. Alien Gaming. God dag for Alien Gaming. Sådan der. Baby. Kom så. Jeg gemmer pufferfishen til, hvis der nu skulle ske et eller andet, som vi har behov for at gøre noget ved her. Hvad der kommer en boss hernede, eller nogle flere mobs, eller et eller andet. I don't even know. Men de finder bedre. En kæmpe wave af enemies er nær os. Okay, så er det godt, vi stadig har
pufferfischen. Puff. Sådan der. Det kører for Ellen Gaming. Fedt, manner. Fedt, manner. Godt, godt. Okay, det er godt. Nej! Hvorfor kiggede jeg ikke ordentligt? Jeg skal huske at kigge. Vi har fået en kyllingetentakel! Kyllingetentakel! Den skyder eksploderende æg. Det skal vi da have. Det skal vi da have. Vi skal burde have en tentakel mere. Kan vi ikke købe nogle flere af de der? Det kan vi ikke. Okay. Lad os prøve at se. Low damage. Spørgsmålet er, om den er bedre end slangen der. Det kunne godt være. Lad os prøve det i stedet for slangen. Bare lad os bare prøve at se. Sådan der. Så prøver vi lige det. Det kan være, det er rigtig godt. Det kan også være, det er noget forfærdeligt skrald. Okay, æggene går fuldstændig amok her. De er til gengæld ikke så gode, de her æg. Okay. Okay, de er faktisk ganske udmærket. Sådan her. Det, man kunne have gjort, det var, at man kunne sætte fyld med pingviner, og så bare have kyllinger for resten. Det kunne man godt. Hallo. Okay, æg. Går amok, æg. Jeg skal lige have nogle æg den der vej. Yes. Jeg skal lige have nogle æg den der vej. Ja, og nogle æg den der vej. Her. Her. Yes. Fedt, manner. Smukt. Bi, tak. Bi. Jeg skal nok lige fjerne den der. Mm, baby. Så er den fjernet. Ej, blev den ikke ramt af ægget? Jesus Christ, man. Blev ikke ramt af ægget, venner? Åh, nej. Det er ikke så godt. Nuclear wave incoming. Okay. Det kan godt være, at vi lige skal have nogle æg den her vej. Vi skal lige have nogle æg den her vej, tror jeg. Og der. Yes. Det er smukt. Æg, tak. Og så de her. Kom så, kom så. Yes. Smukt. Nej, jeg blev ramt, fordi alien ikke holdt ordentligt øje. Jeg glemmer at bruge puff. Glemmer at bruge puff. Okay. Det må vi så lige være lidt bedre til. Vi har kun ét liv. Okay, vi sender æg den vej der, og den vej der. Yes. Smukt. Mere æg den vej. Vi skal lige have noget sådan der. Yes. Is, is. Hapsen. Hapsen. Sådan der. Tak for det, puff. Du er sgu en gutter man. Gutter man. Okay, vi sender nogle vipse derop. Kom så, vipse. Oh my god. Kæmpe wave incoming, og vi har ikke puff med. Det er ikke så godt, og vi har kun ét liv. Åh, vi skal altså købe en tentakel mere. Det er 100 p. Det er... Skal vi, dem, der er hurtige, skal vi lige tage os af her. Og den her, yes. Aha. Den der, yes. Sådan der, yes. Kom så. Haps! Yes! Fedt, mand. Hvor er det vigtigt, mand. Hvor er det vigtigt, El. Hvor er det vigtigt. Done. Det er så vigtigt, det her. Oh my god. Jeg kan godt mærke, at vi mangler slangen en lille bit smule. Men ja, jeg tror, vi kører videre med den her, og så sparer pengene. Fordi vi vil virkelig gerne have en tentakel mere. Den koster altså 1500 stakater for en tentakel mere. Okay, vi har kun ét liv. Det er lidt ærgerligt, vi har så lidt liv. Sådan der. Skyd vips afsted derop. Det bliver vi glade for. Sådan her. Den vej der. Yes. Smukt. Smukt. Der var et liv derovre. Sådan her. Vi er nok lige nødt til at hjælpe lidt til her. Fedt, mander. Nap den der ned. Puff, det er godt, du er opladt igen. Puff er opladt. Det er meget vigtigt, at man har opladt sin puff. Det vil vi se senere. Vi skal også lige have nok den der. Ikke den her vej. Yes, smukt. Smukt. Vips, tak. Vips. Flere vips. Sådan der. Nak den der. Yes. Yes, vips. Vips. Kom så, vips. Den der vej. Sådan der. Nak. Åh, det var tæt på, at vi lige mistede et liv der. Jesus Christ, Elias. Du kører livet farligt her. Okay, der kommer en kæmpe wave nu. Godt, vi har puff med. Vi har bien klar. Kylden er klar. Åh, det er en boss. Okay, lad os prøve at tage her. Ja, det er ikke så godt der. Vi skal bare sætte nogle æg afsted her. Vi skal bare ramme. Ja, vi skal ramme de der. Fedt, mander. Kom så. Æg afsted, tak. Æg afsted. Sådan der. Og så puff lige om lidt. Okay. Puff, kom lige herover, så bruger vi dig. Okay. Bam, baby. Så fik I lige puff lige face, man. Sådan der, ja. Vi skal lige sørge for en nak her. Kom så, det er smukt. Det er smukt. Bliv ved. Flere æg, tak. De skal have omelet i hovedet, tak. Omelet i hovedet. Okay, vi har næsten nakket. Det går faktisk rigtig godt, det her, vil jeg sige. Sådan der, yes. Det skal, må ikke komme så tæt på. Må ikke komme så tæt på. Puff, er du snart klar? Fordi Ellen, han skal snart have noget hjælp, kan jeg godt se på det hele. Aha. Yes, smukt. Smukt, smukt, Elias. Smukt. Du gør det sgu godt, min ven. Åh, oh, baby. Mister vi slet ikke noget liv på den her? Ja, det har måske sagt for tidligt. Åh, oh, nej. Det er godt, at vi får den. Yes. Yes. Yes, vi mister slet ikke liv, venner. Vi mister slet ikke liv, mand. Ja, hvor er vi bare konge gode til det her spil, altså. Det er jo for lækkert. 18 tentakel.
Ja, vi skal have den her, ikke? Det vi så har behov for, vi kan godt bruge en kylle mere, faktisk. Den har vi råd til. Vi tager en kylle mere. Sådan der. Så har vi to æg af sted. Bum, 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 bum. Det bliver altså vildt, det her. Det bliver altså sindssygt vildt. Okay, så er det her nu. Nu kan det være, at æggene rigtig kommer os til gode her. Og puffer en boble på. Nice. Prøv at se de der flyvende æg der. Jeg sender lige de der æg over. Åh, oh, baby. Åh, oh, det er godt. Og det der. Kom så, puff. Smadrer. Smadrer, smadrer, smadrer. Smukt. Vips, du napper den der. Og der, yes. Smukt. Kom så, vips. Ved du hvad, vi sender lige nogle æg afsted her. Kom så, vips. Åh, oh, vi blev ramt der. Det er ikke så godt. Åh, oh, jeg glemmer at holde øje. Jeg glemmer at holde øje. Dammit. Åh, oh, nej, El. Hvad står der? You made it to Sydney 1. See if you can get even further next time. Spend your shells. Okay, hvad kan jeg bruge dem på? Ah, cobra DNA. Porcupine DNA. Shot spread out. Nice. Snail DNA. Blocks one hit. Ej, hvor fedt. Starter med tre liv. Shortcut. Extra lab shot. Åh, det er jo svært. Jeg tror, vi skal have en cobra. Mm-hmm. Så har vi 57. Vi kunne godt købe en snail. Ja. Og så lad os købe en porcupine også her. Vi kan også starte med tre liv. Det vil også være rigtig godt. Jeg kunne godt tænke mig en porcupine. Sådan der. Go again. Okay. Lad os prøve at se. Vi er nået... Starter vi helt forfra her, eller hvad? Hvad er det? Hvorfor starter vi forfra? Hallo? Hvad sker der, mand? View compendium. Hvad sker der, mand? Starter vi så helt forfra, når vi døde, eller hvad? Advanced options. Main menu. Det er jo lige nu til at se, hvad fanden der er sket her. New York Ocean. Kan vi ikke bare gå op til... Nå, så skal vi klare den sidste boss igen, eller hvad? Men vi har jo slet ikke noget på den. I don't know, vi er nødt til at se, hvad der sker her. Det var ikke helt, hvad der var... hvad jeg havde forventet her, vil jeg sige. Jeg tror, vi døde helt, faktisk. Så starter vi med forfra, åbenbart. Okay, så ved vi det. Og vi skal virkelig passe på. Okay, vi napper den her. Okay, men nu har vi altså en masse nye ting, vi kan vælge imellem, hvilket er rigtig fedt. Godt nok. Skal vi virkelig passe på her. Harald, han er meget svag her. Han er meget svag. Harald, nap de der. Der er en smukt Harald. Jeg kører ikke lige frem på Harald i dag, vil jeg sige. Kun to fangarm. Smukt. Kom så. Åh, baby. Sådan der. Vi skal klare den her. Vi skal så meget se, hvor langt vi kan komme med de nye fangarm. 100p. 100p. Okay, der er et liv der. Fedt. Nå, det fik vi så ikke. Dammit. Okay, kom så, Harald. Vi kører nu, fordi jeg skal have nogle af de der nye fangarme på. Det bliver helt vildt. Jeg glæder mig meget til det. Skal vi følge den der? Yes, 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 yes. Skal vi følge den der? Kom så. Yes. Oh, baby. Sådan der. Kæmpe enemy wave. Det er virkelig ikke en god dag for Alien Gaming, vil jeg sige. Det bliver svært, det her. Det bliver mega svært, venner. Okay, kom så. Den der skal vi have. Åh, oh, nej. Hvad er det for noget, I laver? Og kommer noget liv der? Den skal vi lige prøve at se, om vi kan nå den her gang. Det var meget godt, vi fik det der, for vi mistede et liv lynhurtigt. Okay. Ja, det er svært det her, når vi har sådan nogle dårlige fangarm. Så vi ikke kan noget. Ja. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Okay, der kommer nogle shells der. Fedt, mand. Mm, baby. Sådan der, så fik vi shells. Godt. Okay, save up shells to buy cool stuff. Det har vi fundet ud af, hvordan man gør nu. Vi kan få en chicken unlocked. Vi kan unlock en ekstra en her i shell-shoppen. Aha. Har vi penge nok til det? Det har vi nok ikke lige nu. Vi er nok nødt til at tage en chicken. Vi har ikke så meget mere, vi kan putte på. Vi kan selvfølgelig købe en tentakel mere, hvilket kan være ret brugbart lige nu. Godt. Og så skal vi altså bare spare nogle penge op, fordi vi skal... Åh, vi skal simpelthen klare det her. Så meget. Så vi har æg lige nu. Og der, ja, yeah, baby. Ej, hvordan kunne den ramme os, mand? Hallo, hvordan kunne den ramme os, det der? Nå, der er en DR spejlæg lige face, mand. Okay, der kommer en derovre. Skal vi ramme den her. Nå, der er en smukt, Elia. Smukt. Det var man skulle sige. Åh, det bliver så altså svært, det her med kun den her spejlægget, altså. Kom så. Kom så. Sådan, det er smukt, Alien. Smukt. Hvor er det stjernegodt spillet, altså.
Okay, det bliver så rigtig svært nu. Okay, skal vi nakke den der? Nakker vi den der? Vi killer den, vi killer den! Ja, vi killede den helt perfekt, mand. Sådan der. Kom så, Harald. Vi har ikke på den der, tak. Vildere ikke. Smukt. Godt spillet, Elias. Godt spillet. Vi har et liv. Vi må slet ikke blive ramt her. Det er ikke så godt, vil jeg sige. Det er ikke så godt. Vi skulle købe nogle flere liv før, hvis vi kunne det. Okay, vi kan smide æg den her vej. Jeg håber på, at der er flere, der bliver ramt. Smukt. Kan nu få den der? Ja. Aha. Åh, jeg tror, vi klarede det. Lækkert, vi fik shells. Fedt, manner. Fedt. Godt, okay. Slangen vil nok være et godt bud at købe den, faktisk. Fordi den vil hjælpe os en lille smule. Ekstra liv, der skal vi have 300 coins. Kan vi ikke komme i den der shells shop? Det ville være lækkert, hvis vi kunne det. Det har ikke gjort det nemt for mig selv, ved ikke at købe liv. Det har jeg altså ikke. Nå, vi må prøve at se, om vi kan klare det med det her. Kommer noget liv der. Smukt. Send et æg den vej der. Æg, tak. Ja, okay, det var så ikke helt det, jeg havde regnet med, der skulle ske her. Okay, vi skal sende æg på den der, tak. Den der, smukt. Flere æg. Og den der, kan vi nå et æg? Og så killer vi den. Kille. Yes, smuk kille, el. Master killeren, el. Virkelig godt lavet. Den her, ja. Damn it. Harald, nu må du satme tage lidt sammen her, altså. Hvorfor skal det være så svært med dig? Hallo? Altså, hvad skal jeg gøre, mand? De er alle vejen. Det er jo mega svært. Harald, nu må du satme. Skal jeg nogle flere her? Snail, den kan tage et hit. Vi kunne købe en tentakel mere. Lad os lige gøre det. Godt. Så køber vi en klo. Yes, og en pingvin. Sådan der. Lidt bedre kører det nu. Vi kan også godt bruge shell. Okay, lad os prøve at se her, om vi kan klare den nu. Du må helst ikke dø. Sådan der, smukt. Hvad er det, en skattekiste, der kommer der? Den får vi lige der. Så napper vi lige den. El, kom så. Ej, så får vi ikke engang. Vi fik skattekisten, så det var det værd, vi mistede et liv. Smukt. Sådan der, æg den vej her, tak. Kom så. Smukt. Skal lige have noget is den vej der. Gør vi sådan her. Yes! Sådan, Elias. Sådan. Sindssygt godt. Vi kører videre. Vi klarer den her. 100 p. 100 p. Okay, lad os prøve at se. Hvad skal vi op mod nu? Fik den der. Åh, det er bossen her. Okay, den har vi prøvet før. Sådan her. Yes. Vi lige fryse den en gang. Lige nap den der. Yes. Æg der. Nappe den der. Smukt. Super. Det er ikke nemt det her, det er det ikke. Kom så. Snak den der. Æg tak. Mere æg, vi skal have mere æg på den der. Kom vel. Du skal vise din række æggeskills. Baby. Omelet, kom så. Omelet lige face på ham. Kom så, snak den. Yes. Godt. Æg. Smukt. Mere. Big boss. Sådan her. Kom så. Big boss skal have æg i hovedet. Mere æg i hovedet. Kom så. Mere æg i hovedet, tak. Jeg skal lige huske at holde øje, hvad der sker her på skærmen også. Kom så. Yes. Mere. Vildere, tak. Baby. Sådan der. Godt. Smukt. Den klarede vi. Så smukt lader Elias, vil jeg bare sige. Nu har vi 575 moneters. Og vi har shells. Lækker. Okay. Ekstra liv kunne vi købe. Spørgsmålet er, om vi så får et ekstra liv deroppe. Kobran! Medium damage. En tentakel koster 500. Man frister sig at prøve kobran, ikke? Shoots venom faster, så den burde være bedre end den der. Okay, lad os prøve det og se, om det er godt. Ja, vi risker den lidt her. Vi skal lige se, om den er god, venner. Så må vi få nogle flere monitors. Lad os prøve at se kobran. Lad os prøve at se. Okay, den er virkelig hurtig. Det er også en god opgradering. Sådan der. Smadrer du den, min ven? Du kan lige tage dig den der. Smukt. Og så her. Godt. Så har vi en, der virkelig kan tage sig alle dem, der kommer hurtigt her. Så tager vi den der. Smukt. Og så skal vi have klonen på her. Ej, det er smukt.
Sindssygt smuk. Okay, kom så. Kobra, kobra, kobra. Fedt, mand. Fedt. Smukt. Okay, det kører for Alien Gaming lige nu. Prøver vi sådan her. Kobra, kom, kobra. Sådan. Det er godt, kobra. Der. Vildere kobra. Og så skal jeg lige til den der. Okay, kobraen er virkelig god. Jeg er glad for at købe den. Den hjælper os virkelig, når de der hurtige kommer. Sådan her, aha. Smuk. Vi napper politibilen herover. Ja, yeah, baby. Godt. Spørgsmålet, om vi skal have nogle æg derovre, eller hvad vi skal. Kom så. Vildere æg, tak. Vildere æg. Yes. Og nogle æg herover. Smuk ramt, Elias. Smuk ramt. Smuk. Og nær S. Okay, vi er nok lige nødt til at tage os alle de ting her. Sådan her. Sådan her. Den er mig. Yes. Smuk. Æg. Åh, oh, baby. Og æg. Skal vi lige have et æg på dem der? Kom så. Vildere. Omelet lige face. Den klarer vi. Yeah, buddy. Sådan der. Gør vi sådan her. Mm. Det er smukt, det her. Kobra, vi skal bruge dig. Kobra. Sådan her. Kobra. Yes. Kobra. Sådan. Okay, vi klarer den. Oh, mander, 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 mander. Den her, den klarer vi. Den klarer vi. Godt. Okay. Vi skal også have Porcupine-klonen. Aha. Den har vi ikke set endnu. Den er vi nødt til at se. Okay. Men det er en god dag for Alien Gaming lige nu. Vi har vidt forskellige klør, hvilket er rigtig godt. Sådan her, yes. Så kan vi lige sende et... Ah, det kan vi ikke. Jo, æg. Jo, smuk. Sådan der. Der. Kom så, kobra. Kom så. Vildt, vildt. Smukt, smukt. Åh, det er simpelthen så herligt, når det hele går op i en højere enhed her. Sådan her, okay. Okay, fint. Super, kobra, den klarer du. Smuk. Den klarer du bare der, når de kommer ind. Åh, oh, baby. Yes. Smuk. Skal vi lige have klonen på her. Åh, oh, nej. Kobra, kobra. Kom her, kom her. Ej, men altså, den her kobra, det er nok den bedste kobra, jeg nogensinde har mødt, vil jeg sige. Aldrig har jeg mødt en kobra, jeg har synes så godt om. Det er nok den eneste kobra, jeg har mødt, vil jeg sige. Ja. Kom så. Hapsen. Smuk glad. Smuk glad. Og så skal vi have nogle af de her shells. Fedt. Mm. Smuk spillet. Smuk spillet. Smuk spillet. Godt. Vi skal have en ekstra tentakel. Yes, den vil vi gerne have. Hvor vil det være oplagt at tage den? Vi mangler lidt ligesom noget herom, ikke? Vi kunne godt have en klo mere, bare for at beskytte os. Vi kan altid erstatte den. Der er den der. Godt. Smukt. Vi kører videre. Vi kører videre. Vi kører videre. Yes, baby. Godt. To klør. Ja, ja, det er smukt. Der kommer et flyvende æg. Pas på. Og kobra. Okay, sådan der. Fint. Altså, den her, vi skulle have nogle flere af de her kobraer. De er jo fuldstændig sindssyge. Prøv at se her. Smadrer bare løs. Hvor sindssygt hurtigt. Og så lige kloen på. Yes. Fryser den. Tager kloen resten. Mmm. Alien, han siger, der er ikke noget så godt som lige en lille krabbeklo. Hov, skal den der. Kom så, kom så. Yes. Æg. Kobra. Smukt. Baby. Det var helt godt spillet, Alien, det der, vil jeg bare se. Vi skal lige have nogle æg op på den der. Smukt. Klo. Yes. Sindssygt godt lavet, Alien. Sindssygt godt, mand. Nå, tør skal jeg, tør skal jeg. Kom så. Videre. Yes. Yes. Klipsen. Klipsen med kloen. Ja. Fryst den der. Godt. Sindssygt godt. Så gør vi lige sådan her. Æg. Yes, så er den næsten død. Og så lige en klo. Bum. Hov, vi skal ikke på de deroppe. Det går helt, stikker helt af deroppe. Åh, baby. Jeg smadrer bare 7 fjender på en gang eller sådan noget. Godt. Frys. Kan vi lige nå at nappe nu? Kan vi nappe de to der, inden de andre kommer ned? Kan vi da. Ja tak. Nakker vi den der. Yes. Åh. Der er ikke noget bedre, end når man lige napper det hele. Jeg tror, den er rettet rigtigt der. Prøver vi den der? Yes. Mhm. That's what I'm talking about, baby. Villa omelet. Og der er smuk. Smuk. Så skal vi bare videre. Nu kommer der en kæmpe bølge af fjender. Okay. Vi skal have de shells der. Jeg siger det bare. Okay, der kommer en der. Nå, nap den.
Ja, vi der. Cobra, vi er nødt til at have dig. Aha. Sådan her. Klip til den der. Yes. Æg, tak. Æg. Lige have et æg den her vej. Yes, smuk. Vi klarede det hele, inden det gik fuldstændig berserk. Smuk. Smuk dag for Alien Gaming. Okay, hvad kan vi få nu? Porcupine. 1350. Den er godt nok dyr. Slag et nemme dyr. Vi er nok nødt til at spare. Jeg tror ikke, der er noget, der nødvendigvis er bedre end det, vi har lige nu. Hvad skulle det være, at vi skulle prøve at bruge sådan en blocks one hit? I don't know. Jeg tror ikke, det er værd, faktisk. Lad os prøve at se, om vi kan klare den her bane igen. Oh my god. Vi skal klare den her bane. Okay, venner. Vi er nu ved bossen her. The butcher is approaching. Det er den her. Okay, skal vi ikke bare skyde æg på den herfra? Jeg tror faktisk, vi kan. Ja, det. Ellers skal vi bare prøve den her. Og det giver ikke så meget damage. Okay, vi skal passe på her. Vi skal passe på, vi ikke bliver ramt af de der. Okay, kobran kan vi ramme på. Vi kan ramme den på afstand med kobran. Fedt, mand. Skal bare flytte lidt tættere på en gang imellem. Oh, baby. Pas på, pas på. Smukt lavet Alien Gaming. God dag for Alien Gaming, siger jeg bare. Sådan der, yes. Vi skal bare ramme den der knap der. Det giver rigtig meget damage. Det er det, jeg slet ikke mærke til i første kamp. Okay, det var lige ved at gå galt der. Kom så, kobra. Smuk, smuk. Vi napper bare butcheren uden problemer, tror jeg. Sådan der, vi skal lige nå at fryse den. Sådan der, smuk. Og så skal kobraen på. Yes, baby. Kobraen er totalt OP her. Åh, den smadrede æggene der, så I det? Hallo, kom så. Yes, yes. Kom så, kom så. Vildere. Åh, vi skal lige passe på her. Der er jo lige ved at blive nappet der. Kom så, butcher. Man skal lige have de her giftkugler lige i øjet. Okay, jeg glemte lige at holde øje med fjenderne her. Kan jeg sige. Sådan her, smukt. Vi skal lige forbi de her. Smukt. Napper vi den der. Yes. Sådan, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Okay, vi er lige nødt til at passe på her. Vi har ikke lyst til at tabe på målstregen her. Okay, kom så. Kom så, kom så, kom så, kom så. Yes! Yes! Hvor er det vigtigt, mand. Hvor er det vigtigt. Vi napper den. Vi napper den på målstregen. Vi napper den på målstregen. Yes! Åh, smukt. Og så skal vi hen til frihedsgudinde nu og nappe den. God freaking damn it, yeah. You've done it again. Handsome devil. Kom så. Sådan her. Så napper vi lige dem der. Jeg skal nok kunne godt der. Bare lige sørge for at nappe den der også. Smuk. Smuk spillet. Æg. Klo. Klo. Klo igen. Sådan der. Smuk. Smuk. Vi fik den. Vi fik den. Harald er glad. Harald er glad. Sådan der. Alien er glad. God dag for Alien Gaming. Fantastisk dag for Alien Gaming. Hvor mange fik vi der? Smukt. Smukt. Andet er jeg ikke at sige. Så er vi klar der, hvor vi rent faktisk startede episoden. Nu skal vi se, om vi kan klare den her, og så bruge nogle af de her. Kom så. Yes. Smukt. Vi er her igen, venner. Langt om længe er vi her igen. Vi gør det. Vi gør det. Yes. Flere af de her. Meget smukkere. That's what I'm talking about, baby. Oh my god. Prøv at se her. Yes. Okay. Vi kan rigtig få opgraderet, hvis vi får lov at bruge de her shields. Go on. Gør så den der. Skal så mange som overhovedet muligt. Yes. Pufferfishen her, den er mega sød. Mega sød pufferfish. Jeg siger det bare. Okay, den der tak. Godt. Smuk. Okay. Er der ikke flere af de der shields, eller hvad? Jeg skal have nogle flere shields, tak. Jeg skal bruge dem, jeg skal købe en masse sindssyge ting, jo. Jeg skal vinde det her spil, jo. Fik vi så en der, det var ikke helt optimalt. Det var bedre end ingenting, kan man sige. Okay, det ryger bare ned, de her miner. Det er jo fuldstændig bananas. Fuldstændig bananas. Man skal kigge alle steder på skærmen, eller? Ja, hvor skal vi kigge hen? Okay, det går hurtigt nu. Nu går det hurtigt. Aha, der. Vi kan have dem her. Og der er smukt. Går vi den her vej? Yes. Vi har 61 shields lige nu, skal udenom her. Det skulle vi ikke have været. Vi skulle have været derovre til venstre. Ja, det er så nemt at være bagklog.
Godt, Alien. Åh, der blev ramt en gang. Ikke så godt, Alien. Åh, baby! Smukt, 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 smukt. Smukt spillet, Alien Gaming. Kan vi bruge nogle af shelfsene nu? Please. Nej, det kan vi ikke. Vi køber pufferfish til at hjælpe os. Vi kan også købe ekstra liv. Pufferfishen er ret god, vil jeg sige. Sådan der. Nice. Nice, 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 nice. Okay, spørgsmålet er, om det kunne være en brugbart med snail. Nej, tænker jeg. Tror, det er okay sådan her. Okay. Det er så operahuset, som vi var ved sidste gang. Skal vi se, om vi rent faktisk kan komme en lille bit smule længere, end vi gjorde før? Okay, lad os prøve at se her. Aha. Skal vi bare lære at holde øje her? Smukt. Godt spillet, Ellen Gaming. Bare lige sådan noget den vej der. Der, smukt. Skal lige have en klo op her. Yes. En klo mere. Klo, klo. Yes. Alien, det er så godt spillet. Pas på den der radioaktive ting der. Oh my god. De kommer langt flere steder fra, og det er sådan det, der forvirrer en lidt. Man skal virkelig holde øje alle steder lige nu. Det skulle man selvfølgelig også før, men det er bare det er noget helt andet den der gang, vil jeg sige. Jamen, vi sender lige et par æg op til den der. Ja, sådan der kan vi sagtens være. Jeg vil nappe den der. Yes, smukt. Kom så, klip den, klip den. Mm. Baby. Vi skal lige have den der med en farlig giftkugle her. Godt. Skal vi lige skyde ned her. Godt, så vi skal sende æg ned, måske. Sådan der, yes. Smukt, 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 smukt. Elias, god dag for Ellen Gaming. Virkelig god dag for Ellen Gaming, kan man sige. Sådan der, smukt. Så tager vi kloen for resten her. Mhm, og vi gør klar til den her nede. Vi kan måske lige putte noget gift på den, inden vi napper den. Yes, sådan der. Smukt. Vi har en rigtig god kombi den her gang. Synes jeg i hvert fald. Lad os prøve at se her. Napper vi den der med giften. Godt, skal vi nappe dem der. Kom så. Yes. Aha, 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 aha. Vi skal lige have den der. Vi har den der. Smukt. Napper vi dem her med kloen. Der. Mmm, baby. Jeg vil hellere lade mønterne gå, end jeg vil miste et liv lige nu. Godt. En kæmpe wave kommer nu, og godt, vi har popperfisken lige nu. Kom så, popper. Hvor er du? Okay, der kommer nogen derom. Baby. Åh! Oh! Hvilken... Hvor er det godt spillet, Alien. Den der. Godt, skal vi bare ramme den der op. Smukt. Virkelig lækkert, vi har den her, vil jeg sige. Godt. Jeg skal ikke se, at vi har behov for puff lige nu. Napper den der. Åh, baby. Og shields. Lige ned i lommen på Elias. Lige ned i lommen på Elias. Det er fantastisk. Må vi købe noget nu, eller hvad? Det må vi ikke. Vi kan købe ekstra liv. Udenbart fristes man nu til at købe ekstra liv. Lad os prøve at se. Ekstra liv. Nu er vi to liv. Okay, det er faktisk rigtig godt, vi gjorde det, synes jeg. Rigtig, rigtig godt. Men med det sagt, vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Vi fortsætter næste gang i vores færd med rent faktisk at smadre operahuset Sydney. Fyr et kæmpe like, hvis I kunne lide det. En kommentar nede i kommentarfeltet, hvis I har en idé om, hvad der kommer til at ske. Hvilke bosser vi mødes i det her level. Åh, det bliver vildt. Vi ses, venner. Kæmpe like. Hey, hey.